Bonsoir. Bonsoir. Bobby. Comment ça va? Bobby. Vi er ude for St. Malo. Vi er i St. Malo. Det er ikke i gamle centrum, men St. Malo, men lidt udenfor. Og har super hyggeligt. Vi har lige været på Bistro de Solidar. Altså, det er ikke der, hvor vi spiller musik, det er den anden. Jeg kommer video. Hej, Kasper. Hej, Kasper. Ved du hvad? Hvor er vi henne? Vi er i Cancale. Tæt på St. Malo, og skal have Østers. Der er Østers det. Der er de høstet. Der er de købt. Og derude er Mont Saint-Michel. Bon appétit! Oui, oui. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir med maman. Vi har ikke tomme tallerkener endnu. Vi får en surprise menu. Det er meget interessant der. Hvilket rigtige svar til surprise menu var? Har de ikke alle godt? Det kan man da ikke. Det kan man da ikke. Men 6 retter bestemt kom. Vi har fået appetizer, og nu får vi så... Jeg går ud fra, det er den første forret, det her, ikke? Jo. Med noget østers og grams og bønner og kammuslinger, var det? Ja, og bønner. Og meget koldt kamfris. Ej, se der bruser! Hej. Vi må trække dig, hvis det er. Filmer du? Ja. Goddag og velkommen. Vi er nu landet i starten af Loire-dalen på et chateau. Vi er vist ikke til det her, men det er meget fredfyldt og meget dejligt, og det er mega varmt. Over 30, jeg ved ikke lige helt meget, men meget. Og Kasper han svømmer lige nogle meter her i poolen. Hvor meget er du oppe på, skat? 78 meter. Det er lidt tidsmål over det, men sat rigtig meget stand indvendigt. Og det er hyggeligt deroppe. Der er bare vildt lidt for meget sol, det vil lige gå ud og være der. Så vi snakkes. Hej. Bonsoir, madame und monsieur. Willkommen, oh nej, det er tysk. Et stjerne Michelin-restaurant derovre. Derfor vi fandt sted. Skal der hen i morgen. Men apparently... Man fik en lyd herovre. Men apparently er der jo bare 3 værelser på det her hotel. Og så vi har booket suiten med den eneste altan der. Og nu ser det lidt, vi filmer kun mad, når det er spist. Der er lidt ud tilbage. Ja, det er også. Men det er, det er vores værtshave og vores værtspar. Monsieur and Monsieur, som har sørget for det i dag, så vi ikke skulle selv ud og handle os noget. Så det var fantastisk. Og det er stinkende varmt. 31 grader lige nu. Det er bare 33 tidligere. Og hvad har vi lavet så i dag? Vi har først fået østers til morgenmad i Britannia. Så har vi kørt 2 timer til Canac. Til Canac og... hvad er det, de hedder? The Canac Stones hedder det på engelsk. Det hedder Megalitsene. I Canac. Cirka 3.000 sten, der er blevet sat op for mange tusind år siden, og de står i grædre række. Flot op. Bautasten, Obelix, ring til mig. Og så har vi kørt hertil og badet pool og hygget og se af pommeren. Og mange gange har Rikke spurgt, om det er nu rigtigt, vi tager ned til det helt sydlige Frankrig til sidst. Så den vender vi tilbage, hvor vi gør. Men nu får vi gas efter et godt glas koldt hvidvin, lidt rødvin, det har vi ikke fået længe. Og sidder ned og solen ned i gangen. Og maden. Og afslag. Og der er bare ingen mennesker. Og det er hyggeligt. Der er et par mere. Og vi har, jeg har set dem på trappen, men jeg tror bare, de ligger og sover. Eller har sex. Det ved jeg ikke. De kan høre os i hvert fald, vi sidder her og larmer. Vi plapper. Men danskerne er i byen. Vi snakkes. Ja, mor, se flere penge.
Goddag. Ved du hvad? Nej. Det vi så Anne og hvad hedder han? Ja. Ham der Anne. Ja. Det er der, der var om. Ja. Vi tager rundt i Frankrig. Så laver vi en fejl. Vi tager til Saint Mont Michel. En af de tre dage, der er lukket, hvilket er den 25. december. Det er nytårsdag. Eller det er 1. maj. Og de tager afsted 1. maj. Jeg vil så sige, lad være med at tage til Clermont-Ferrand for at se den store kirke. Efter den 26. juni 2022, hvor der er blevet slået lyn ned i, så der er ikke noget el, der virker, så de vil ikke slippe os ind. Jeg har min egen lommelygte med, så jeg skulle nok kunne klare det, men nej, jeg må ikke træne. Så vulkankirken, vulkanstenkirken, er ikke her i øjeblikket. Så vi skuffer. Tak nu. I dag skulle vi have haft mikrofonen på, som ligger tysken, fordi den her vind, den siger wiii, tænker jeg. Og når folk panikker, så går det på McDonald's. Når Kasper ikke panikker, så er det det her. Vi sidder og får en af de spørgsmål. Jeg har også skidt dem med. Og vi har fået lidt chokolade. Og måske en lille smule drik. Kasper får ikke meget drik, ja. Jeg har bare fået en lille smule drik. Men det er så hårdt, fordi det er 30 grader. Hvor meget er det varmt lige nu? Det ved jeg ikke. Og det er sikkert i mit ur. 28. Nå, se. Det er bare hyggeligt. Det er hyggeligt, ja. Jeg har været 38 i dag, men det er sådan en interessant. Var det for god mad? Jeg er i gang med god mad, og den står og venter på Rikke. Okay, hej. Godmorgen, Sanremi. Vi tager lige tur rundt på kørselen, inden vi forlader byen. Vi har både kørt og løbet og gået den her. Ja, det kan vi. Men der er så køkkeligt. De små fine fotoscaféer, de lyspapøer. Hvad? Hvad sagde du? Jo, det var der, vi spiste. Første aften og super hyggelig have. Det ved man ikke her, når vi sidder her. Og her spiser vi så. Jeg er lige med. Pas på damen der. Hun bader lige ind i siden. På hvilken vand der. Og så har vi... Så lige forbi i bistrøen. Den næste runde. Så hyggeligt. Nu vil vi endnu et lille popcorn. Folk de sidder bare på caféerne og hygger sig. Der er ikke så meget at lave her. Det kaldes filiere. Der var en deroppe rigtig der. Så spiste vi der. Kom. Vi ser det ind, allerede dækker op igen. Skal den ind? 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 Skal den ind?
så det. Er du kommet frem? Er det i dag? Det er onsdag i dag. Og hvorfor du lyder, at du optager lige? Jeg optager. Skal jeg hente mikrofonen? Det er kendt, at han havde det på værtshus. I kælderen. Og Kasper, han har bestilt vinmenu, og jeg har fået et halvt glas appetit og et halvt glas hvidvin, og jeg sidder og sejler, fordi det er simpelthen så varmt også. Så det er super hyggeligt. Jeg vil faktisk sige en til. Ja. Godt bare bestilt glas. Ved du hvad? Jeg tror, at jeg sætter os et sted med mennesker på vores 55 kroners årlige dusse. Det er så spændende, det bliver sådan, at man har fået en coronavin til udret også. Ja, men så beder jeg lige om en glas. Åh, ni. Ej, du er altså meget hurtig. Jeg er på en tur i øjeblikket, hvor jeg ikke kan køre hjem. Det er faktisk sjældent, at vi har nogen tur, men denne gang får jeg rigtig i vinmarkerne. Prøv lige at kigge ud. Jeg har tårer i en anden restaurant, hvis jeg var den tårer, jeg tror. Hej, hej. Bonsoir. Velkommen til Rikke og Kaspers anden sidste ferie. Og vi sidder i restaurant. Vi har siddet på, eller faktisk restauranten har vi siddet på, men bistroen, der ligger lige henne, sad vi på for 6 år siden. Nej, 5 år siden. Ældre er vi heller ikke. Så foreslår jeg en vingård, vi har været på, så nu sidder jeg på hovedrestauranten. Indtil videre, super godt. Og lidt et andet take end det normale franske køkken. Stadig super friske råvarer, men med det lille asiatisk chili kick og sådan noget. Så det er faktisk super dejligt, at lige få rensket op på. Og det er grønt også, ikke? Masser af grønt, faktisk. Kan vi gå ned? Og så bare hyggeligt. Det er super hyggeligt. Og det er Bouchelet? Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har sagt. Bouchelet. Og på kanten er starten på Burgundy. Vi er kun 30 minutter kørsel for Macron. Tror du, han troede, vi skulle have de der vin, som han lavede? Jeg vil lige sætte min hånd der, så alle folk kan se, at det er en... Det er sådan, vi serverer vin her. Det er mega mange.